Ja, det er jo rigtigt, når man lader til at spille. Og på skærne, gutter, fordi jeg nu skal gøre det så hurtigt som muligt. Også nogle gange, når I spiller i weekenden, derhjemme til træning, så er der nogen, der er i vejen. Jeg skal tage rent op i tur, du kører bare igen. Den er markeret. Det er en lille afslutning, vi stinker uden om træmandsfører.